Hej og velkommen til Kenneths Teknik. Ja, så er vi nogenlunde tilbage på fuld damp igen. Lad os se på det her spændende produkt, som jeg har fået ind den her gang fra vores venner hos Friend. Det her, det er ligesom den her anden måler, jeg har i min måletavle dernede. Den kan måle, hvor meget strøm, der ryger igennem. Den, jeg har dernede i øjeblikket, den sidder jo inde i den her handport, og det er fordi, det er en Kamstrup, og der er åbnet for den, og det ene og det andet og det tredje. Og hvis man ikke har den mulighed, der er jo andre end Kamstrup-målere derude, jamen så kan man bruge sådan en her. Fidusen med denne her, det er, at der er et lille øje, der ser det røde blink, der kommer ude på måleren derude. Og det kan være 1000 blink per kilowatt, det kan være 10.000 blink per kilowatt eller lignende. Det afhænger lidt af, hvad den er indstillet til. Og det skal vi jo så se, om vi kan få til at virke med det her. Så lad os prøve at se, hvad der er inde i kassen først. Den er i hvert fald ikke noget, der går op ved et uheld. Det må man sige. Say hello to your new friend. Tak skal du have. Hello, hello. Og så ligger der sådan en lille ting hernede. Se. Access tips med QR-kode. Og så er der en lille æske. Hvad er der så inde i den lille æske? Ja, der er det her måleøje. Og så er der ikke mere. Der er lidt til skrue. Det er nok til at sætte den her fast med. Og så er der en lille klæbemåtte med hul i, som den her så skal have på. Og det er jo selvfølgelig, fordi det er jo ret vigtigt, at der er helt lysmørkt rundt om den her, fordi ellers så vil der jo komme falske positive. Og så er der noget her. Mm-hmm. Ja. Og der står her, at hvis man ikke gider at scanne det, så kan man også finde det på friend.com/manuals. Så vi hopper lige over på sådan der. Og her har vi så de digitale manualer. Her skal man også scanne. Det gider vi ikke. Vi går bare hjem. Og den vi har, det er det, der hedder Electricity Meter Interface 2 LED. Og her har vi så de forskellige ting med, hvordan altså om produktet, og hvordan vi starter, hvordan vi nulstiller, udskiftning af batterier. Og det er jo fordi, den her, den kører jo på batterier. Der er jo ikke andet. Der er jo ikke noget strøm derude, sandsynligvis i eltavlen, som den her, den kan bruge. Nå, men lad os prøve at gå ind og kigge på Getting Started. Åbn kassen ved at trykke på knappen og fjerne låget. Og der er en lille knap her. Trykker vi på den og fjerner låget. Og her har vi så selve enheden, den kører 2 dobbeltlager. Og så er der indgang til sensoren og en nulstillesknap der. Og det er det. Og den her, altså den behøver jo ikke at være skruet fast ude i en sikringsskab. Men det skal selvfølgelig ligge nogenlunde stabilt, fordi det er jo ligesom den, der skal sende signalet ind. Og det gør den til dit Zigbee infrastruktur. Lad os lige hoppe over til den der igen. Fjern batteriet. Og så vil den søge op til 15 minutter efter et Zigbee-netværk. Og så vil den blinke gul,
mens den søger. Og her står der så en vejledning på, hvordan du får den til at måle rigtigt. Og som man kan se her, så vil de have, at man sætter det her klisterpad her på øjet. Fordi ellers så risikerer man jo, at man ikke rammer øjet. Og det er noget nemmere at ramme denne her oven på klistermærket, eller magneten, som det faktisk er, frem for at man sætter den her på, og så prøver at klistre den fast. Så den her på først, og så øjet på bagefter. Meget, meget fint. Og så er der også, hvis man vil, klæbepuder her til holderen. Så det er et færdigt lille fint sæt. Og som sagt, det der er fidusen ved det her, det er jo, at du har ikke noget krav til, at du skal have adgang ind i måleren. Du kan bruge den der lille LED, der blinker. Og det gør det altså noget nemmere at få det her til at virke, hvis man ikke lige har lige præcis den rigtige måler. Oven det så kører det jo Zigbee, så det bør jo være forholdsvis strømbesparende. Men nu vil jeg prøve at sætte det her på nede på måleren. Det er jo sådan, at det kører Zigbee. Og min måler sidder på ydersiden af huset, inde i betonen, og derfor så er jeg lidt spændt på at se, hvordan den får fat. Og det er altså vigtigt, at man venter med at parre den, indtil den er det rigtige sted. Fordi ellers så tager den forkerte router, og Zigbee skifter ikke router undervejs. Det her det er jo et batteridrevet device, så det er et end-device. Og det binder altså ofte til en enkelt router i meget lang tid. Så derfor så er det vigtigt, når vi melder det til, at det er på den rigtige lokation. Så står vi herude ved vores elmåler, og som man kan se, så sidder min PowerK heroppe. Den er blevet lidt gul efterhånden af UV-belastning igennem det lille vindue. Og her har vi så den LED, der blinker. Så det er der, vi skal have sat vores øje på. Og det er sådan en fin magnetplade, vi kan lige trykke på der. Så lægger lige vi vores frontend der, og så kan vi sætte måleren på der. Så tager vi lige og giver den her strøm. Og så kan vi se, at den står og blinker gult. Og så går vi op til vores Zigbee-koordinater og melder den til. Ja, så er vi tilbage på vores Home Assistant. Og så skal vi jo have tilføjet den hertil. Jeg håber på, at det kan lade sig gøre. Det ser fint ud, det her. Jeg er måske for langt dernede alligevel. Jeg har jo ikke... Det her, det er jo min Home Assistant testmaskine. Så der er ikke en Zigbee koordinator tæt på. Det kan være, at jeg bliver nødt til at lave det her om, og så putte det over på den rigtige Home Assistant, hvor der er router og koordinater tættere på end det her. Den finder ikke rigtig noget. Jeg tror simpelthen, den er for langt væk, den her. Desværre. Vi fjerner den her fra igen. Så prøver vi lige med vores almindelige Z2M og sige permit join. Se om der dukker noget op her. Kan godt være, at jeg skal ned og nulstille den nu. Ja, den skal nulstilles. Det gør jeg lige. Så er den nulstillet. Så prøver vi at tilføje at se her, om den ikke dukker op. Hov. Starter interview. Det er jo igennem betonvægge og sådan noget, så det er jo nok ikke helt enkelt.
Så dukker der sørme noget op. Successfully configured. Så må vi jo se, om vi kan finde den. Den var sørme der. Sådan. Og hvad viser den? 100% batteri. Den måler 1340 watt lige nu. Det er ikke helt ved siden af, vil jeg sige. Vi kan lige prøve at hoppe over 1323, så prøver vi lige at hoppe over på den, der er indbygget i. 1321, 1322, ja, altså det ser jo meget, meget fint ud det her. Det ser meget korrekt ud. Og det er simpelthen bare ved det enkelte lille LED-blink, der kommer dernede. Det er ikke så tosset endda. Plus, at jeg har jo ikke lavet noget indgreb ind i min måler. Det er rent ekstern. Selvfølgelig er der den begrænsning her, at jeg kan ikke måle, hvis jeg også har solceller på. Det kan den altså ikke. Den måler de her blink, som viser, hvor meget der bliver taget fra nettet af. Det kan Kamstrup-enheden selvfølgelig. Den kan tage solcelle, eller den her plug-in til Kamstrupen, den kan tage også solceller. Og så er der selvfølgelig noget sum hernede, som jo ikke er opdateret endnu, fordi den skal lige opdatere hen over lidt længere tid end det her. Så i Z2M på et fuldt udbygget netværk, der virker det i hvert fald rigtig, rigtig fint. Nu vil jeg prøve at tage den herop til min test Home Assistant, og se om jeg kan melde den til ZHA også. Så kan vi godt nok ikke få nogle målinger ud på den, men i det mindste så kan vi se, om den også optræder korrekt inde i ZHA. Så ja, det ser jo meget, meget fint ud det her, det må jeg sige. Lad os se. Vi går ned og fjerner den igen. Sådan der. Og sådan der. Og så er den fjernet igen. Godt, så er vi tilbage igen. Nu har vi jo selvfølgelig taget måleren af. Den ligger her. Men det virkede altså rigtig, rigtig godt. Den er blevet nulstillet, så nu er den klar til at parre igen. Og øjet ligger jo bare her. Ja. Det kan ikke rigtig måle noget som helst, når det bare ligger der med lys på. Så vi putter den lige her. Sådan der. Til for enhed. Og den blinker jo stadigvæk hernede. Og her der står den og leder. Sådan der, nu siger den konfiguration fuldført, initialiserer, og enheden er klar til brug. Så det hjalp, at vi havde ordentlig Zigbee-dækning til ZHA'en også. Så lad os prøve at hoppe tilbage hertil. Ja, og her har vi de samme sensorer, der viser lige nu, hvor meget den trækker, og summeringen der. Men der er også batteritilstand hernede. Så det er fuldstændig det samme, vi får på de to, ZHA og Z2M. Vi var bare lidt uheldige med dækningen på ZHA'en, fordi det er ikke så udbygget et Zigbee-netværk. Det er jo kun min test setup, der er der først. Sådan der. Væk med den. Og så kan vi se her, nu begynder den faktisk at lyse her. Og blinke. Hvis vi skal nulstille den, så trykker vi knappen ned og holder den nede i rigtig lang tid. Så kommer der et blink. Og så kommer der et dobbeltblink. Og slipper man den. Og nu... Nej. Prøv lige igen. Sådan der. Nu står den og er klar til at parre. Nu står den og blinker det her konstante tempo, og det betyder, at den er klar til at parre. Så ja, det lykkes at nulstille den. Der er jo lidt forskel nogle gange på de her elmålere. Langt de fleste de kører med 1000 blink per kilowatt-time, men nogle kører altså med 10.000.
og nogle kører med nogle andre tal. Og det er ikke altid, det er særlig nemt at få elselskaberne til at lave det om, og det kan der være mange grunde til. Men det kan vi selvfølgelig kompensere for. Her kan vi se, hvad den viser i øjeblikket. Den viser omkring 1300 watt. Hvis vi nu siger, at det var 10 gange for meget, jamen så skal vi bruge en template sensor og dividere det ned. Sådan en har jeg lavet her. Calculated Power Consumption, den har fået et eller andet unique ID. Den måler det i watt. Og så tager jeg den power sensor, som jeg har i forvejen, altså denne her, piper det over i et heltal, dividerer det med 10 og runder af med 0 decimaler. Derudover så sætter jeg en state class, der hedder measurement, og en device class, der hedder power. Hvis jeg putter den her ind i, så bør jeg få min watt divideret med 10. Så det har jeg så gjort. Vi går over i min template konfiguration, og hernede har jeg sensoren sat ind. Og jeg har jo selvfølgelig brugt den sensor, der viser power. Og jeg kan jo bruge, der er også den der total consumption, den kan jeg også bruge og gøre det samme ved. Men lad os så prøve at gå og kigge på, hvad den siger herover. Altså Active Import siger lige nu 1291 watt. Og hvis jeg siger Calculated, så siger den 130 watt. Og det er jo lige præcis 10 gange mindre, eller en tiendedel. Det gør jo, at vi kan manipulere med de her tal, som vi vil. Og jeg kan også putte dem ind i vores energi her. Hvis jeg vil det, så kan jeg skrive Calculated. Nej, det kan jeg jo selvfølgelig ikke, fordi det her det er kilowatt-timer, og det andet er watt. Altså det er aktivt forbrug. Så der skal jeg vente på, at jeg får et tal ud i min friend sensor her, som viser den her opsummerede forbrug. Og den siger i øjeblikket 0. Og det er fordi, den endnu ikke har lavet en beregning af det. Men den her energi vil jeg også kunne dividere med 10 i min template sensor og putte ind i mit energioversigt. Ja, hvad kan vi konkludere om det her? Jamen altså, jeg synes jo, at tanken om at bare bruge LED'en, der blinker, det er ikke dumt. Det gør jo, at der er rigtig, rigtig mange forskellige typer energimålere, der vil kunne bruge det her. Og ikke kun Kamstrup, hvor du kan sætte et handmodul i. Fordi handmodul, det er rigtig, rigtig smart. Det trækker jo strøm fra energimåleren, og det er meget, meget let, det kan trække, så der er også en nødvendig med teknologi med supercapacitor for at opsummere eller opstå den her energi til, når der skal bruges lidt ekstra. Men den her fra Friend, der kan vi jo simpelthen bare bruge en hvilken som helst energimåler, der giver det her blink. Og det gør jo, at potentialet eller mulighederne er kæmpestore. Man kan jo også få andre målere, der bruger blink. Det kan være vandmålere for eksempel. Og så vil man jo kunne tage sine vandmålere og beregne den om med sådan en friend i en template sensor endda. Så kan vi blive måle alle mulige andre ting også, der bruger sådan nogle blink som indikation på forbrug. Ja, det er i hvert fald i teorien. Jeg har ikke prøvet at gøre det i praksis. Men til prisen er det en meget, meget lækker pakke, må jeg sige. Det ser ud som om batterilevetiden er rigtig, rigtig fin. Den er kompakt, den er pænt lavet. Og så kan jeg godt lide den her
klippepude, der er en magnet, som gør, at den altså sidder det helt rigtige sted, den her sensor. En af de ting, jeg lige opdagede, da jeg skulle sætte den på, det er vigtigt, at man sætter den der måler, altså øjet på LED'en, inden man nulstiller. Men, fordi så får man tallet med det samme. Ellers så må jeg sige, det kører virkelig, virkelig godt. Ja, det var alt fra mig i dag. Tak fordi du har kigget med. Tusind tak til støtterne af kanalen. Der er en liste over jer her. Og tusind tak for de gode hilsner, søde hilsner på Facebook, da jeg meldte, at der ikke var en video i sidste uge, fordi jeg var ved at hoste lungerne ud af mig selv og havde 40 i feber. Men sådan er det. Det sker jo en gang imellem, der kommer også nogle ting på tværs. Men det var rigtig pænt af jer at sende de her hilsner. Det hjalp også lidt på humøret, når man sad der og var så sur over, at man hostede så meget. Hvis du har lyst til at støtte kanalen, så er det selvfølgelig også muligt for dig. Og der er et MobilePay-link hernede, som du kan bruge. Og det hele det går ubeskåret til kanalen selvfølgelig. Ja, tak for i dag. Pas godt på jer selv, og pas godt på hinanden. Hej igen.